en af de ting, som er meget konkret, det er, at vi bliver jo præsenteret for ny musik af pladselskaber. De kommer til os for at vi skal vise en video med en artist. Og i håb om, at når vi viser artisten, så bliver artisten jo mere kendt. Og når artisten er mere kendt, så køber I forhåbentlig artistens plader, eller besøger deres websites, eller køber merchandise meget mere. Og når I gør det, så kan de jo mærke, at der er interesse derude, og så laver de jo forhåbentlig flere videoer, som gør, at de køber endnu mere musik, og endnu mere merchandise til at se deres koncerter. Så det er den måde, der bliver påvirket på, de der små ringevander, der kommer ved et pladselskab, oftest starter et sted, f.eks. hos os, og som så, når vi viser noget, så kommer vi ud som massemedier og påvirker jer. Og når I så vurderer, om det er noget, I synes, der er interessant, og derved køber det, så er det klart, så skaber der også noget ringevandet der. Også et andet eksempel, det er jo, at pladselskaberne går oftest til os først i forløb med noget, hvor de så hører sig, om vi viser det. Hvis det så er, at vi viser det på playlisten, som det hedder, så sender vi det ud af fredag. Og så sender de det videre til f.eks. butikker og andre ting og siger, MTV spiller det, så kan I også godt vise det. Og det gør I igennem, så går I ned i en butik og hører, så spiller de alle sammen Medina her omkring eller noget, fordi vi måske starter på et eller andet. Så det er det der ringevand, der starter. Og det er det der med påvirkning af hjernen igen, at de tror, at de så hører hele verden, Rasmus Seebach eller Medina, fordi at de starter et sted, så gør det så, at de små ting efterhånden følger med. Så på den måde kan det også påvirke hjernen, og I kan gøre artisterne endnu mere kendte. Ja. Var det så nogenlunde det?